Nå, er I ved at være klar derude? Hej alle sammen, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi skal have gang i en strikkecafé igen online. Hele verden er forandret, men vi får det bedre og bedre alle sammen, og vi vender os mere til den nye situation. Så endnu en gang laver vi en online strikkecafé, og jeg håber, I er med hjemme fra stuerne. Husk, I kan give jer til kende med thumbs up. I kan spørge undervejs, og vi vil også rigtig gerne vide, hvor I kommer fra. Så det kan I skrive i kommentarlinjen, samtidig med, at I også kan lægge billeder op i kommentarlinjen. Jeg har en masse, jeg skal vise jer i dag. Rigtig mange ting. Selvom vi står midt i en sæson, så sker der faktisk rigtig mange ting. Så dem skal vi kigge på løbende. Nu laver vi lige en test, om I synes, I kan se mig ordentligt, om I kan høre mig ordentligt. Det må I meget gerne skrive i kommentaren. I dag har jeg hjælp af Lone, hun styrer kameraet, og Emma, min datter, hun sidder og holder øje med jeres kommentarer og vil komme med spørgsmålene indover. Så I skal endelig fyre løs. Er I med derude, så vil jeg gerne lige se nogle forskellige thumbs up. Vi har i hvert fald en med fra Rønne, kan jeg fortælle. Vi har en med fra Rønne. Det lyder herligt. Og du står skarpt og går fint igennem. Jeg står skarpt. Det var en dejlig kommentar. Tak for den. Herligt. Og lyden er godt. Jeg kan mærke, at jeg har noget i mit øje, så jeg er simpelthen lige nødt til at få det væk. For ellers kan jeg kun se på det ene øje. Det får vi lige styr på. Er vi ved at være nogen på, Emma? Vi er 40 lige nu. Vi er allerede 40, så det er jo godt, vi ikke er mødtes fysisk, fordi så havde vi jo altså brudt forsamlingsloven, som jo lige nu kun er 10, men forhåbentlig snart bliver udvidet. Men jeg tror, jeg vil stille og roligt gå i gang med at vise alle de spændende nyheder, og jeg viser nogle ting og får I spørgsmål undervejs til priser, antal nøgler, så skal I endelig bare fyre løs. Så lad os starte op og se, hvad vi har at byde på i dag. Jeg har simpelthen lige hængt lidt klar her på stativet, og så har jeg en masse herlige sager her rundt omkring mig, jeg skal vise jer. Og husk nu at have kaffe og te klar til koppen, og måske en enkelt lille kage. Der bliver også helt fra Ballerup og Struer. Fra Ballerup og Struer. Herligt, at I er med. Det er dejligt, at vi kan have det her på langdistanceforhold. Vi har i dag i butikken haft åben fra 9:30 til 2. Og sådan en regnværsdag, så skal jeg love for, at folk de har strikkepanik eller hæklepanik. Der skal simpelthen være garn til, der kommer måske en regnværsdag mere i morgen. Så der har været susende travlt her i butikken i dag. Den første ting, jeg vil vise, det er det sidste, der er glædet af mine strikkepinde. Det er sådan en fin lille sommer cardigan uden ærmer. Den er strikket i linarde, som er en hørblandingsgarn, og så med en silk mohair tråd. Så det er en kombination af linarde og silk her. Det her er Lana Grossas garner, og mønstret er også fra Lana Grossas bog med masser af fine sommermønstre. Den er i denne her bog. Men det er altså en sjov kombination, når vi begynder at blande silk mohair, som jo er uld og silke, og så her sammen med hør. Det giver altså en lidt fed tyngde, og det har også en lille smule glans i garnet. Og så får vi stadigvæk det lidt fluffy, som silkmohæren jo giver. Så en flot, lille, let sommerting. Og som har, ja, jeg tænker på min egen mormor, der sad med denne her cape hen i hendes lænestol. Med det samme halvpatent mønster med udtagningerne. Kan I huske de der capes der med bindebånd? Det er lidt samme stil her. Den minder også rigtig meget om ankertrøjen, som Petit Nit jo har rigtig godt gang i. Så super flot cardigan. Alle de her garner, jeg nævner, hvis I senere skal ind og kigge på dem, så kan I jo finde dem under de navne Linarde og Silk her fra Lana Grossa. Og det er jo sådan, at
at vi jo, fordi I sidder der, og vi er her, og I ikke har mulighed for at handle med det samme, gerne vil give jer den mulighed for, at I kan få en rabat, hvis I køber ind på vores hjemmeside. Det gælder kun på vores webshop, og det gælder i dag og i morgen indtil klokken midnat i morgen. Og I skal skrive strik juni med store bogstaver i rabatkoden, og I skal huske at trykke på knappen indløs, der er lige ved siden af rabatkoden. Det vil udløse 10% rabat på jeres køb. Gælder dog ikke de ting, der er nedsat i forvejen, men mange af de ting, jeg snakker om her, er ikke nedsatte varer. Det er jo aktuelle varer. Så husk, at I altså i denne her weekend kan få 10% rabat. Jeg nævner det nogle flere gange undervejs. Lige med hensyn til at strikke i dobbeltgarn, så har jeg et fif til jer. Rigtig mange af de mønstre, vi strikker nu, det er med flere tråde. Og nu bliver det lige lidt håndholdt. Fordi her har jeg altså to løse tråde. Og med mange strikkepinde, der kan det være svært at holde styr på begge trådene. Enten får man kun fat i den ene tråd, eller man kan komme til at stikke garnet ind imellem. Strikkepindene her, som er de ergonomiske strikkepinde for Prym, de har den her bulkspids, og den spids gør, at tråden ikke render baglæns. Nu hopper den ikke tilbage ud over spidsen. Og det vil sige, at det er eminent, når vi strikker i dobbeltgarn, at vi har muligheden for at holde begge tråde på spidsen. Udover at de er... Nu tabte jeg en mask her for åben skærm. Det var jo flot. Vi prøver lige, om jeg kan holde masken her. Se, om jeg kan fange den igen. Udover at de har den her fine bulkspids, så er de trekantet her, man holder, så de ligger rigtig rart i hænderne. Så er det plastik. Det er også rigtig rart, især her i sommervarmen. Der synes jeg nogle gange, stålpindene kan blive varme at arbejde med. Og så har de en super blød line. Så rigtig godt, hvis I sidder og arbejder med to tråde og bruger de her ergonomiske pinde for Prym med bulkspidsen. De er i mange størrelser i 60 og 80 cm og ligger altså i mange forskellige størrelser og findes også som strømpepinde. Har vi et spørgsmål, Emma? Vi har et par stykker, der noterer sig lidt med lyd. Ja. Og har lidt problemer med at høre. Okay, det skal vi lige høre generelt, om der er problemer med lyden. Eller om det er volumeknappen, der skal skrues op for på ens medie, man sidder med. Vi skal huske at slå lyden til det på selve live-sendingen, også på Facebook måske. Ja. Vi kører på. Lige i den samme farve i hvert fald. Fordi den blå farve, jeg lige har vist jer her i den lille sommertrøje, går igen her i en lille vest. Og den blå farve er jo den, der hedder Classic Blue, og det var Pantones hovedfarve for 2020. Så den klassiske blå, den kommer altså væltende ind over rigtig meget. Både nu her, men også i alt det, jeg har købt ind til efteråret. Der er der virkelig skruet op for de blå farver. Blå og lilla farver i mange afskygninger. Her har jeg for eksempel forsiden på et af de nye efterårskataloger, og det er jo altså bare skruet op for blåt igen. Så er der nogen af jer, der har savnet blåt, så kan I godt glæde jer. Den fine vest her er en af Rowans kvaliteter, Island Blend Fine. Egentlig er det en cardigan, men vi har lavet den som en lille vest. Det er jo populært med slip-over og veste, og her med fine blomsterknapper. Knapperne har altså et stort issue, og de må gerne være lidt pyntet. Vi har set på træknapper og kokos i lang tid, og de er også rigtig fine. Men nu får de altså lige skruet op for lidt mere pyntede knapper. Er der andre?
andre kommentarer med lyd? Ja, sådan lidt varierende, ja. Nogen, der overhovedet ingen lydproblemer har, og nogen, der synes, det går lidt svagt igennem. Okay. Og også lidt på billedkvaliteten. Ja, det ved jeg ikke om. Billedkvaliteten kan vi nok ikke gøre ret meget ud af. Det kan godt være, at jeg giver sådan en lidt ujævn billedkvalitet. Jeg skal prøve at stå stille, når jeg viser tingene, hvis det i hvert fald kan hjælpe noget. Her er vi også i gang i en sommertop-vest. Det er Rowans fra Mode Collection fra Rowan. Og det er hand-knit cotton, altså en lidt kraftig bomuld. Og den har den lidt sjove mulighed, at den kan bruges både med den runde hals foran og dyb V i ryggen. Eller som slipper over med en lille skjorte eller t-shirt under med V-halsen foran. Så der er lidt forskellige muligheder med dem. Og så med nogle dejlige klassiske striber. Hand-knit cotton er et af de garner, der er i utrolig mange farver. Og de kan findes i så mange fine kombinationer. Så en lidt kraftig helårs bomuld. Rigtig fint til en lille slip-over. Hvis du lige er kommet med og hoppet ind, så skriv gerne lige, hvor I er med fra. Det er så sjovt at høre, hvilke byer, der er med på strikkecaféen. Så er der også en let trekvart ærmer og med flagermusærmer. Det er Solulino. Det er et hørgarn. Det er et 100% hørgarn, hvor det er regenereret. Altså det vil sige, at det er genanvendt hør. Og det gør også, at det er en, der har sådan lidt tyngde og lidt fald. Og strikket på denne her net med det her netpatent, som giver et ekstra luftigt og fint udtryk. Dejlig gul farve her. Det er Lana Grossas garn, og den hedder Solulino. Vi har lidt hilsner fra Morslet og Vedbæk. Nu skal vi se. Morslet og Vedbæk, velkommen til. Det er dejligt, at I vil være med. Falster, ja. Og Stilling. Og Stilling, det er lokalt. Det er tæt på, hvor vi er. Og så fra Skørping. Skørping. Og Emiliemaj. Og Emiliemaj, det er meget lokalt. Det er lige rundt om hjørnet. Og Stoholm. Ja. Og Ry og Brønderslev, ja. Nu nævnte jeg lige den Solulino. Nu står jeg her med en meget lille klat garn. Jeg har lige startet en sommertop op på med mit eget strikketøj her. En smuk lilla farve. Og der har jeg igen brugt en af... nu tabte jeg en maske igen. Det er altså dumt at tabe masker, når man er online her. Det er ikke så smart. Der har jeg genbrugt en af vores vinteropskrifter. Det her er en bluse i cool wool, som er en uldkvalitet. Og jeg synes, den er så fin med hulmønster, og det er et mønster, der har været populært hen over vinteren. Så nu laver jeg den i Solulino, som er hør. Og så laver jeg den bare med kort ærm. Strikket op fra og ned, og bliver altså sådan lidt sommertop-agtig også. Så igen, lækkert med de her hørgarner til sommerbrug. Vi har også en fra Sicilien. En fra Sicilien. Ciao! Har I det godt dernede? Helt langt nede sydpå. Håber I også kommer igennem alt det her corona-halløj. Vi lærer det alle sammen og omgås det. En anden frisk nyhed er Lene Holme Samsø. Hun har igen været produktiv med babymønstre og har lavet 2 nye bøger. En udgave 4 i babystrik og en udgave 5 i babystrik. Og hun er altså stærk på hendes design til de små. Det bliver bare klassikere, de her bøger. Vi har jo forgængerne 1, 2 og 3, som er vældig populære. Så lækkert design for Lene Holme Samsø. Og begge bøgerne kører på nummer 5, den kører på pinde nummer 3. Og nummer 4 kører på pinde 3,5 og 4. De her bøger koster 120 per styk. Og husk, det er jo for eksempel muligt at købe dem i denne weekend med lidt rabat på. Vi er
74 med nu. Vi er 74 med nu. Ja, så er det i hvert fald godt, at vi ikke er samlet her, for det vil blive rigtig varmt herinde. Så herligt, I kan være med derhjemme. Husk at få kaffekoppen fyldt op. Og jeg synes næsten, at jeg kan fornemme at høre, at strikkepindene de klirer samtidig med, at vi er her. Og det er jo ikke kun strikkepindene, det handler om. Det er også hæklepindene, eller hæklenålene. Jeg får lige et spørgsmål ind her. Det kan være, det kommer. Det er et spørgsmål på den, du har på. Ja, den skal vi huske at snakke om. Jeg skal nok komme forbi den, jeg har på. Fordi hæklenålene, de er jo også i fuld gang hos rigtig mange. Der bliver hæklet rigtig mange sjove dyr. Og der bliver også hæklet toppe og forskellige bluser. Og nu, ja, det er grunden til, at jeg lige taber tråden, det er, fordi jeg glemte nettet. Så jeg jager lige med en. Det er så dejligt, at der er nogen at jage med. Denne her har Rita hæklet. Det er Rowans Summerlight Forpleje. Utrolig fin kvalitet i bomuld. Det er egyptisk bomuld. Og altså rigtig flot bluse, man kan lave her i hæklet med fine kanter på. Også igen i en pragtfuld gul farve. Ja. Og så fik jeg lige stafetten hen og hente nettet her. Fordi indkøbsnet bliver lavet både syet og hæklet. Og her er det altså lavet af genbrugsmaterialer. Det er plastikflasker, der er genanvendt til garn. Og så kan man så hækle indkøbsposer. Plastikflasker og plastikposer bliver genanvendt. Så det er altså lige at slutte cirklen af med, at alt det der plastik bliver brugt til noget, vi kan bruge til at handle ind i. Garnet hedder Imagine. Og det er i flere forskellige farver. Og når man køber mere end 4 nøgler, så følger der en fin lille bog med forskellige projekter. Der er både hæklet og strikket poser og net i forskellige størrelser. Og i den forbindelse vil jeg også lige slå et slag på de flotte og lækre hæklenåle. Det er også Prym, der har lavet de her ergonomiske hæklenåle, altså en pendant til den strikkepind, jeg viste før. Så med et rigtig lækkert greb, og de har jo lavet de her hele æsker, hvor man får fra 7 til 12 i denne her. Og man får fra 3,5 til 6 mm i denne her. Så lækkert at arbejde med, men også flot at kigge på. Og det kan vi jo godt lide. Og de var også i strømpepinde. De var her. Skal vi forbi. Sandnes har også et af de mest populære sommergarner, det der hedder tynd line. En lækker blanding igen af viskose og hør og bomuld, og bare helt fint på pinde nummer 2,5 og 3. Her i et rigtig fint hulmønster og i en flot varm karamelfarve. Sandnes garn, tynd line af denne. Ja, der bliver lige spurgt på størrelserne på den første bog, du viste os. Tilbage til Lene Holme Samsø. Det må det næsten være. Størrelserne i Lene Holme Samsøs bøger hedder 0 til 2 år. Baby, begge to er det fra 0 og op til 2 år. Rigtig godt spørgsmål. Bare kom med dem. Og hvis det var den blå cardigan, der blev spurgt på, så tager vi lige den i samme sekund. Den er i fra 36 til 42 i størrelsen, hvis det var den blå cardigan spørgsmålet på denne her. Og det er jo altså virkelig de kortærmede ting, vi har fundet frem, fordi nu er temperaturen til det. Her har vi lidt bling bling i et sjovt effektgarn. Det er fra langjern, og det er det, der hedder Marlene. Og det er altså både med lidt glimmer og med en lille smule popcorn, kalder jeg det, når der kommer sådan en lille knop ind imellem. Lækre sådan lidt jordfarver har vi det i, så det får et lidt eksklusivt udtryk med det her glimmer. Og det er Marlene, og det var fra langjern. Også sjov effekt her med brede striber og smalle striber på lommen. Flerfarvet
hjemmevævet garn er også altid super sjove til sommerbluser. Her er det en godt certificeret kvalitet. GOTS er jo Global Organic Textiles Certification, og det er, når vi er sikre på, at det er rigtig økologisk. Den her hedder A Manu, altså A for sig og Manu, og den kommer fra Lana Grossa. Og det er altså her farveskiftet selv laver ballade og giver nogle fine striber og flot forløb heri. Du har 92 ude i stuerne nu. Er vi 92? Hold nu op, hvor er det herligt. Velkommen til. Og jer, der måske er kommet ind lidt senere, husk, I kan altid se hele online-caféen, når vi har afsluttet det. Så kommer den ind og ligger på Facebook, og I kan se hele forløbet fra start af. Hvis vi lige skal tage den bluse, jeg har på, så er det Lone, der har strikket den. Det er slet ikke mig. Lone har strikket den, er lige kommet og vist mig den i dag, så må jeg lige låne den. Den vil jeg gerne lige have på, og jeg elsker den her lilla farve. Det er en model, der skal hænge i butikken. Så, men tak for hjælpen, Lone. Den er strikket i bamboo. Yes. Flot navn, og det er jo simpelthen, fordi den er lavet af bambus. Og nu skal jeg lige se, jeg kan ikke huske fordelingen. Det er. Noget med, her står det med meget små bogstaver. 50-50. Er det? Ej, det var nemt. 50% bomuld og 50% bambus. Og Lones kommentar var, det her er slet ikke som at strikke i almindelig bomuld. Det er meget mere elastisk og smidigt, fordi der er det her bambus i. Og det gør også, at det er rigtig dejligt at på om sommerne, for der er et eller andet med det der svedabsorbering, at bambus bare er rigtig godt til de varme dage. Så en fin, dejlig lille sommertop og en masse skønne farver. Vi har lagt den ind som et kit. I kan finde den på hjemmesiden. Der går 5-6 nøgler til sådan en top, og garnet koster 34 per nøgle. Så I kan se den inde på hjemmesiden. Fik den et fint navn? Bamboo Jazz Sommerbluse, ja, tror jeg. Ja, selvfølgelig hedder den Bamboo Jazz Sommerbluse eller noget i den retning. Der kan I se den inde. Det er første på nyhederne. Ja, ligger inde under vores nyheder. Den er lige kommet op i dag. Men også en ting er at rende rundt i den nu, men det er også sådan et dejligt let projekt, fordi det er igen strikket op fra. Nedfra op. Undskyld, vi trækker lige rundt tilbage. Strikket nedfra op, men på rundpind hele vejen og ingen montering. Så det er noget af det, der er nemt at have med. Også til bilen og køreturene rundt i det danske land. Jeg vil lige vise jer en anden teknik, hvis Lone er klar på det, eller er du det? Nå, Emma har lige et spørgsmål. Dels så blev der spurgt, men det var den, du havde før, tænker jeg, med de sjove ærmer. Der blev spurgt til, hvordan den var strikket. Denne her? Jeg kan vide, om det er. Hvor var den? Ja. Jamen, det er rigtigt. Den har et sjovt ærme, som egentlig kommer i sammensyningen. Hvis I kan se den her bagfra, så er det strikket længere op på ryggen. Og det er så det, der bliver foldet ned over og syet ned her. Så det er rigtigt, det giver sådan en sjov, lidt poncho-agtig ærme. Så det er egentlig ikke, fordi det er svært at lave, men man strikker altså ligesom ærmet lidt længere, og det bliver syet ned på forstykket. Der plejer at være nogle rigtig gode tegninger på. Ja, men jeg prøver lige at se, om ikke jeg har tegningen lige her. Så kan det nok lige give lidt mere mening. Er det ikke her, den er? Vi finder lige en tegning af, hvordan den er syet sammen. Og der er også nogen, der rigtig gerne vil se den på. Ja, det kan vi også. Vi er bare ikke lige foran kameraet i hvert fald. Det kan jeg love jer. Jeg hopper lige til siden, og så vil jeg gerne tage den på. Nå, vi ser lige, om vi kan finde et billede af tegningen. Jeg kan simpelthen ikke lige finde den i denne her nu. Stikker mig nu. Ja, det er, jeg synes, det skal være en. Nej, det er nok den der lookbook. Det er der, den er. Undskyld. Tag lige en tår af kaffen. Det er den, der er sådan meget pastelagtig på forsiden. Nå. Det
den kan være, den ligger over i den stak derovre. Vi skal nok lige finde et billede af de der ærmer. Imens så bliver der også spurgt, hvilken størrelse er A Manu til. Ja, men det kræver lige, at vi finder den bog. Den skal vi nok lige få fundet. Lone, hvis du gider piske ind til køleskabet, så hedder den Lookbook, og den er meget pastelagtig på forsiden. Den ligger nede i de kasser, ikke inde i. Vi har ikke vores bøger liggende inde i vores køleskab. Det lyder lidt mærkeligt, men ved siden af vores køleskab. Imens kan jeg lige fortælle om... Er der lige et spørgsmål? Nå, et spørgsmål mere. Ja. Der bliver spurgt, hvordan bomulds bambusstrik bliver, når det bliver vasket. Det holder sig rigtig, rigtig flot i vask. Vi har i flere sæsoner brugt det her til klude, fordi det suger ekstra godt. Og det er ikke sådan noget, der bliver hårdt og stift, som hvis det nogle gange kan med ren bomuld. Så det er mere elastisk og smidigt end ren bomuld, og beholder også mere blødhed i vask. Imens kan jeg lige vise jer noget. Helle Væver, som er hernede i butikken, hun har fået en nevø, nej, et eller andet, når det er ude i, længere ude i, jeg tror han hedder Axel i hvert fald, en lille kær gut, og hun har været i gang med at strikke fine små ting. Nu håber jeg det er til ham, Helle, det er faktisk slet ikke sikkert, men i hvert fald små, søde babybukser, dejlige farver, og det er Susie Havmans bog, der hedder Det Fineste. Det er altså virkelig en sød bog med sådan lidt skæv babystrik. Den er ikke kommet på vores webshop endnu, men det skal vi nok få gjort. Og ellers må I ind forbi og se bogen. Den kan også ses på Susie Havmans egen hjemmeside. Det Fineste. Det er rigtig sødt babytøj. Hvis det er den her bog, mener, så er det heller ikke deri. Nej. Nå, så hvad med, at vi kigger i navn? Ja. Linea Pure. Det skal altså være den, jeg stod med. Med sjalet. Prøv lige at se, om I kan finde den der. Ja. Lone, var du klar på, og vi skal lige fortælle noget om en strikberegner. Det var godt. Se, en strikberegner, den får vi faktisk mange spørgsmål om, hvad det er for en, og hvordan man bruger den. Og der er også rigtig mange gange, vi har en løftet pegefinger til folk, om at de bør bruge den. Fordi de der strikkeprøver, de er jo altså bare vigtige. Strikberegneren bruger man til at måle sin strikkeprøve. Og tag jer nu den tid og lave jer en prøve. Find frem til den rigtige pindestørrelse i det garn, man vil strikke. Så tager man strikberegneren og lægger henover. Og man skal sørge for, at man har et regulært stykke. I kan se, jeg har masker ud til hver side. Det vil sige, at hvis nu for eksempel i opskriften, der står, at der skal være 24 masker på 10 cm, så må I ikke nøjes med kun at slå 24 masker op. Så skal man minimum slå 30-32 masker op, for det skal være regulært, det man måler de 10 cm henover. Her vil jeg så tælle 1, 2, 3, 4, 5. 18 masker har jeg her på 10 cm. Og så sætter jeg den her hen på 18. Den røde pil skubber jeg hen på 18. Hvis så det, jeg skulle strikke, det skal måle 80 cm rundt. Så kan jeg gå ned ad skalaen her og se 80 cm. Så skal jeg slå 144 masker op. Og det har jeg enten at sammenligne med min opskrift, eller hvis det er, at det er en opskrift, jeg vil strikke i noget tyndere eller tykkere garn, så kan jeg omregne maskeantallet, så du kan følge opskriften. Så det er altså en god idé at lave sig en strikkeprøve, større end 10x10, så man regulært kan måle op. Den er altså uundværlig, sådan en strikberegner, og man kan undgå de der spildte mange omgange, når man først er kommet 10 cm op, og man kan se, at det er enten for stort eller for småt. Udover har den også en pindemål placeret her rundt i kanterne, og så lige et lille centimetermål. Så strikberegneren er alle tiders værktøj. Den har vi på YouTube. Ja, det hele det her scenarie, det ligger også som en film på YouTube, hvor vi har en gennemgang af strikberegneren. Så er vi over 100. Så er vi over 100. Velkommen til jer, der er logget på.
Husk, at I kan følge med og se det hele fra start, hvis I skal catche noget op. Og husk, at vi, fordi ikke vi kan være her i butikken, har lavet denne her rabatkode, så hvis I denne her weekend handler inde på vores webshop, stofforsyg.dk, skriver strik juni med store bogstaver om i rabatkode, trykker på indløs, så vil I få 10% på jeres køb. Og det gælder på alle varerne i webshoppen, blot ikke dem, der er nedsat i forvejen. Der bliver spurgt til, hvad strikkeberegneren den koster. Jamen jeg har den her, Lone. Nu fik vi lige Lone til at løbe stærkt. 65 kroner koster strikberegneren. Og så skal jeg høre, hvor min kaffe den blev sat. Den står her. Vi skal huske kaffen og hyggen. Hygge, det skal vi også have her hen over sommeren. Når vi skal i sommerhus, eller vi skal i campingvogn, eller vi skal ud i sejlbåden, så er det rigtig rart at have nogle små projekter. Små projekter, så man stadigvæk kan være med raflebærerne og sende rundt, så man ikke bliver afbrudt hele tiden. Eller der i hvert fald ikke sker noget ved strikketøjet og bliver afbrudt hele tiden. Og et af dem kunne være de her lækre klude. Det er Dee Hardwick. Dee Hardwick, hun er en fantastisk kunstner, både malerisk og strik. Det er en af Rowans designere, de har fået ind under deres kappe. I skal prøve at følge Dee Hardwick, hedder hun. Hun er virkelig farverig og dygtig. Hun har lavet sådan en lille klud, og det er sådan en corona-opskrift, hun lagde ud på hendes Facebook, som vi fik lov til at oversætte. Og det er bare lækkert bomuldsgarn, og så er i to meget tæt matchende farver, som så giver det her fine spil i kluden. I sådan et lille kit, vi har lavet her, kan der blive to klude. Men et herligt lille strikketøj, man kan have med sig alle vegne, om det er i bilen, eller båden, eller sommerhuset, eller midt i ludospillet, så er det rart lige med det der lille strikketøj. De ligger ikke som kit på vores hjemmeside, men garnet hedder sommerlight.dk. Der skal bruges to nøgler, og dem kan I vælge derinde. Og hvis I så skriver klud i vores notatfelt, så skal vi nok sørge for at sende mønstret med til jer. En af de andre små, sjove projekter kunne være de her scrunchies. Og jeg var ved at prøve, om jeg kunne have fået lavet en top og sat sådan en fin en på, men den gik altså ikke. Det fik jeg ikke lov til, og det kan jeg overhovedet heller ikke. Scrunchies er jo de her flotte til at sætte omkring hestehaler og samlinger af det fine, lange hår, nogen har. Og de strikkes jo super godt i rester. Så lige for tiden har man jo rigtig mange af de her silkmohair-rester, og de er altså rigtig flotte til scrunchies. Opskriften er meget, meget simpel. Den kommer lige her. Er det for tæt på? Meget enkel opskrift. Og så er det bare at få brugt alle resterne. Skulle jeg lige kigge den der... Der var den. Det var lige Amano-tråden, der var spørgsmålet til før. Altså ærmet er strikket som en firkant, og så bliver det bare foldet, så de bliver mødtes midt på forstykket. Normalt så laver vi jo en søm nede i bunden af ærmet, men her er den simpelthen bare samlet midt på forstykket, og det er det, der giver den fine facon. Og den er i størrelse fra 36 til 42. Ja. Og der er brugt 8 og 9 nøgler i Amano, som er i mange fine farvekombinationer. Skal jeg lige hoppe i den? Skulle I se den på, så vil vi gerne lige have en thumbs up. Eller kommer der sure smiley'er nu? Ikke endnu. Åh, det var godt. Nu er jeg uden for kameravinkelen, ikke også? Og imens kan I lige få fyldt kaffekopperne op og teen. Eller mojitoen, hvis det er der, I er. Der kommer masser af thumbs up. Vender den forkert? Nå, det var godt. Dejligt. En enkelt, der var lidt forbavset. Var der en, der var forbavset? Det kan jeg godt forstå. Jeg tror, det var mere en glæde over, at jeg gik ud af billedet. Se, nu er det altså jer, der er mit spejl, fordi jeg har ikke nået at være hen og kigge mig i spejlet.
sidder det her godt nok. Og det er altså en fin fornemmelse, selvom ærmet har den der lidt twistede facon. Der er ikke noget, der er strammer eller noget, når man har den på. Sådan sidder den bagpå. Og jeg vil sige, at det her er ikke lige normalt min yndlingsfarve. Fordi jeg er lidt bleg jo i det her ansigt, så jeg skal normalt have lidt mere power. Men den er rar at have på, og alle tider, så I spørger om at se det på. Det er lige præcis sådan, det skal være. Nu hopper jeg i den anden igen. Vi er værner. I sørger for, at jeg holder varmen. Nu tog jeg lige perlekæden på igen, og det er faktisk meget enkelt lavet af nogle af vores fine nye knapper. Det her er nogle knapper, der hedder Moonstone. Det er helt perlerunde knapper, og med et fantastisk perlemorsagtigt skind. De er flotte både til de store cardigan, for eksempel Sunday cardigan, men altså også rigtig fint som et lille smykke her. Og det der med knapper, det er vi jo lidt tosset med. Må vi ikke lige låne den scrunchie, fordi så vil Emma lige skrive opskriften i kommentar. Det er godt. Herlige spørgsmål, der kommer. Det er rigtig dejligt. Men nu vi lige er med knapperne, så har vi fået de her fine knapper. Små, søde sommerfugle med masser af glimmer. Og hvem vil ikke elske at få en lille cardigan med små sommerfugle på? Og Lone har strikket denne her perfekte lille pige-cardigan. Den er lavet i Cool Wool Baby, som er vores tynde merino-kvalitet. Og det er Lana Grossas. Og her kommer de fine sommerfugle-knapper rigtigt til sin ret. Også fordi, når vi er ude i sådan nogle lidt markerede knapper, så synes jeg, det er flot, at det er enkelt, der ikke er for mange. Så skal der ikke være 7 nede i en cardigan, og den hænger helt skæv, fordi den bliver tung. Her er der bare et par stykker, når de er sådan ekstra fine. De her merino-modeller, de ligger som kits inde under vores garn- og strikkekit. Og det vil altså sige, at kits det er et garn, og så er det et enkelt mønster til opskrift. Og altså rigtig mange af de der baby-kits, som står til ikke ret mange penge, fordi der ikke går ret mange garn til. Også hyggelige projekter at sidde med. Og husk, I vil kunne få 10% i denne her weekend. En anden sød lille gear ting, det er bare sådan en lille fin punkt her. Klemmepunkt. Ikke nogen rum, men bare fint udført. Det er jo netop godt til, når vi skal holde styr på alle vores maskemarkører og små, pinde til at samle vores skruepinde og alt muligt. Så er det rart med sådan en lille punkt, så tingene ikke render ind i strikketøjet nede i strikketasken. Så dem her har vi fundet i Frankrig og har bare en lækker, fin udførelse. Rigtig søde, små strikkepunkte. Og hvis man har brug for lidt mere plads, så er der her, også til sommerturen, hvis man skal have strikketøjet med i bilen eller i campingvognen. En dejlig strikketaske, også kvalitetsudført. Det er igen fransk, med lynlås i toppen og med rum i begge sider og fuldforret. Det passer ikke, der er kun rum i den ene side, det trækker jeg lige i mig igen. Men rigtig søde strikketasker og netop lavet i en rigtig fin og god kvalitet. De er i en 4-5 forskellige stofprints. Det er bomuldstof, det er lavet i. Så om man er til mokkakopper eller prikker. Jeg ved sågar også, der er en med hunde. Og her er en sådan lidt flot sommerblomstret. Så rigtig fine strikketasker, der rummer godt. Der er lidt spørgsmål. Ja. Dels så bliver der spurgt, I har så mange lækre ting. Har I mon også DMC 25 broderigarn? Vi har DMC's Lane Colbert
uld broderigarn, og vi har DMC, den vi kalder for Amagergarn, eller 117, den klassiske bomulds. Det er de to DMC broderigarner vi har. Og så er der et spørgsmål på den lille cardigan. Den lille cardigan. Er det børnemund? Hvad er spørgsmålet? Det hedder så egentlig bare, hvad størrelse det går op i. Den lille cardigan. Ja. Mor? Ja? Du ramte med det katalog. Min mor er her også. Det er hende, der skænker kaffen. Det der babykatalog. Ja, jamen, det kan vi se. Nå, vi finder ud af størrelsen, hvis det var baby cardigan, og ellers må du lige formulere spørgsmålet ind på, om det var en anden cardigan. Den var der. Sådan her ser bladet ud, hvis man bare er interesseret i mønstrene, så kan man købe bladet Infanti nummer 1 edition. Og hvem er hurtigst? Den går fra 92 cm. Op til størrelse 92, det er 2 år, den går op til. Og den starter som præmatur. Ja, den er helt ned i det, der hedder præmatur, så det er helt ned fra 38 cm til 44 cm. Så 1, 2, 3, 4, 5 størrelser er der fra nyfødt til 2 år. Pris på en taske. Ja, det var et godt spørgsmål. Taskerne i de her størrelser koster 275, koster strikketasken her. Og de små punge, hvad stod lige til? De små punge her står til 49 kroner. Jeg kan se, at Annemette kommer også i forkøbet hjemme fra stuen. Annemette, som er en af vores ansatte, kan høre, hun sidder og svarer på hjemme fra hendes egen stue. Det er dejligt. Hej Annemette. Jeg viser også lige denne her, fordi nu her i formiddag har jeg solgt til 3 af Ankers sommerbluse. Og det er altså virkelig et hit, og det var det også sidste år, og det var det også forrige år. Men den er også bare rigtig klædeligt. Den har også de her ribformationer heroppe i toppen og er strikket op fra. Vi havde den jo som vores fælles trøje her i butikken, hvor vi strikkede den i hver vores garn. Vi havde altså 5 eller 6 forskellige kvaliteter repræsenteret, og den kan virkelig tage mange forskellige. Denne her, jeg har lavet, og den her, den er altså 2 år godt brugt gammel, men er stadigvæk en af mine favoritter. Den har jeg strikket i Softjack. Softjack.dk for Rowan. En anden kvalitet, den er rigtig populær i, er Line fra Sandnesgarn. Det er den, som Petit Nit selv har strikket den i. Og Linarte-kvaliteten, som vi startede med at snakke om fra Lana Grossa, er også super populær til Ankers sommerbluse. Så også en virkelig god sommermodel. Og det kan være, at jeg lige kan lukke mine medhjælper ind foran skærmen, fordi Lone har også Linarte på. Nu har vi nævnt Linarte nogle gange. Der kommer Lone i en fin Linarte-trøje. Og Emma, hun har en, den er 2-3-4 år gammel måske, også lavet i Linarte. Emmas er lavet i vævestrik. Super fin opskrift. Og hvis I vil spørge om den opskrift, så skal I vente med at spørge til på mandag, fordi det er en gammel opskrift, så den kan vi ikke lige finde rundt om hjørnet, men vi har den. Jo. Tak for det, piger. Ja, strømper. Strømper er også noget af det, der er hyggeligt at sidde med. Og om sommeren er det rart med en lille strømpe, der ikke har en lang skaft. Denne her har vi lavet efter, som vi siger, dit eget yndlingsstrømpemønster. Og så har vi tilført her en fin lille hulkant. Hul, det er ikke snoninger, det er en hulmønster. Kvaliteten, det er strikket i, er et strømpegarn med bomuld. Det er 87% bomuld og 13% elastik, eller elite hedder det. Men det gør altså, at det bliver elastisk og super lækkert som strømpegarn.
rigtig fint er det også med det her lidt håndprintede look med de her små farveklatter, der kommer i garnet. Og det er også den, vi har brugt til Ellens lejesæt fra Petit Knit. I og med det er næsten 90% bomuld, er den super fin til babytøj også. Ellens lejesæt fra Petit Knit består af de her små bloomers og den lille cardigan. Og det tager sig virkelig fint ud med det her spættede garn. I den samme kvalitet. I den samme kvalitet er der de her med Tubang farver på, der laver brede striber. Kan I fornemme den her? Laver altså brede striber, men også i den her bomuldsudgave. Ja, jeg stiller mig lige på tå, så ramte jeg linsen her. Ja. Så også sjov strømpegarner til sommerbrug. Og når vi er ved strømperne, så er vores strømpeblokker blevet taget rigtig godt imod. Altså de her bøjler, som når man nu netop har strikket sådan et par strømper med, som her er masser af farveskift, at man blokker strømpen ud. Man sætter simpelthen strømpen på, når den er fugtet op, og så får strømpen en super fin facon. Og især i det her mønsterstrik bliver det godt dampet ud, eller hvad skal vi sige, holdt ude. Det er Lone, der har strikket, og var det noget med noget Ravelry? Ja, det er et gratis finsk mønster. Et gratis finsk mønster, det lyder meget spændende. På Ravelry. Så der er garanteret et diagram, og der kan man jo læne sig meget op af med et diagram. Effekten her er ensfarvet Arveta, vores yndlingsstrømpegarn, når vi er ensfarvet. Og så bruger man en flerfarvet tråd. Så det er altså kun to forskellige garner, der laver hele det her flotte farvespil. Og det giver bare super fine effekter. Der bliver spurgt til, hvad strømpeblokkeren den koster. Den koster... Og nu er jeg lidt i tvivl, om der er forskellige priser afhængig af størrelserne. Men den, jeg står med her, er en størrelse 38-39, og den koster 80 kroner. Og de findes i fire forskellige størrelser. Det kan godt være, at der er lidt prisforskel i størrelserne. De ligger også på hjemmesiden. Så mine dejlige piger hernede, alle mine ansatte, har startet op på et internt projekt. De går og pisker en stemning op imellem hinanden, og det er rigtig herligt. Det er jo her, kreativiteten den blomster og bliver udfordret. Og nu synes pigerne, at der skal strikkes puder. Så Helle, som jo er en lynstrikker, er første, der er færdig med denne her rigtig flotte pude. Det er de norske Arne og Carlos, som har lavet mønstrene. Og mønstret på denne her har været fremme i et stykke tid. Den er en del af en fantastisk serie på de her flotte puder. Og den er strikket i softjack.dk, også fra Rowan. De her flotte mønstre er altså designet af Arne og Carlos, vores norske venner. Og dem her har vi til salg og klar nu. Men jeg kan lige løfte sløret lidt for lidt uartigt noget. Men her er de kommende puder, som kommer i slut august på endnu flere pudemønstre fra Arne og Carlos. Og jeg forstår godt, Helle, man bruger tiden på at lave en flot forside. Men det ville være sjovere at strikke et andet mønster, så hun har her syet en flot velure bagside. Og det præsenterer altså puden lige så flot, i stedet for at bruge tiden på at strikke begge sider. Vi skal passe ind. Er der et par spørgsmål? Ja, lad os få nogle spørgsmål. Det er fint. Der bliver spurgt, om elastiko kan bruges til ankerblusen. Elastiko er lige en my tyndere, men på elastiko hedder 3,5-4,5. Så hvis ikke du er en stramtandet, en der strikker lidt for stramt, så vil man godt kunne strikke ankers, fordi den hedder jo 3,5-4, mener jeg. Eller er det 4-4,5? 3,5-4. Det er da for dårligt, jeg ikke kan huske det. Hvad var det, anker? Ja, jeg har den lige her. Jeg har den lige her. Vi kigger lige. Er det 4? Er der nogen, der hjælper derude i tråden? Nej, det var mig. Nej, det var godt. 4 mm.
Så jo, den kan godt laves i elastiko, men hvis du strikker stramt, så måske en halv pind højere op, fordi elastiko netop har den der gode elasticitet. Det vil være fint. Og det er jo Ankers sommer, tror jeg, vi snakker om det i denne her. Er der flere spørgsmål? Eller må jeg lige gribe? Vi er i tvivl om, om Anne Mette måske har fået svaret på dem for os. Nå, det er godt, Anne Mette. Det er navnet på de mønsterstrikkede strømper. Dem her mønsterstrikkede strømper, eller de... Jeg tror, det var dem der. Ja, det ved jeg ikke. Det ved vi. Ved du det, Lone? Var det her inde i? Nej, den der har jeg ikke navnet på. Nej. Fordi det er en, jeg har fundet. Den anden, den hedder sommerstrømper. Og den har vi mønstret på rapporten. Denne her har vi som mønster i butik, den hedder sommerstrømper. Den anden, så skal I ind og lede i Ravelry på socks, og så finske mønster vil jeg lede efter. Eller så må I godt skrive til mig, hvis der. Ja, ellers så kan vi fremfinde et navn, hvis I vil skrive på mail. Vi tager lige nogle petit nyheder. De kommer jo sprøjtende ud fra Mette, og det er herligt. Her har vi noget Stockholms slipover, men nu med V-udskæringen. Og ja, april, det kan jeg jo ikke lige prale af, det er en nyhed, men vi har måske knap nok været sammen siden. April cardigan er også en rigtig fin og enkel cardigan, og her med godt med bling-bling knapper. Så er der mælkebøtte kjolen, som lille Ellen har på her. Den er også rigtig sød. Den er strikket i Sunday, den tynde uld. Og det var de sidste nye petitligt mønster, der er dukket op. De ligger alle sammen på webshoppen. Og de sidste par gange, vi har haft strikkecafé, har jeg selv kæmpet mig igennem denne her. Og endelig blev den færdig. Det var sjovt, der var sådan en uendelig ærme. Kender I det der nummer 2 ærme? Det blev bare ved og ved og ved. Men nu er den færdig, og den er blevet rigtig dejlig. Det er også Rowans Softjack.dk. Det er altså faktisk et af mine favoritgarner. Det er et af de garner, som er et tovværk, og det vil altså sige, at vi har en utrolig elastisk tråd. Og her kombineret i jak, som jo er sådan en kæmpe stor okse, og så sammen med bomuld. Og et herligt mønster at strikke med de her flotte snoninger. Det er Martin Story, vores engelske ven, som har designet for Rowan. Og den er i en bog, der hedder Cape Bay. Cape med C-A-P-E og Bay. Og det er for jer, der elsker snoninger, der er der virkelig flotte mønstre i. Både til børn og voksne. Så har Helle også, Helle Væver har også strikket en fin trøje. Og kan I gætte, hvad den er inspireret af? Det kan være, I lige skal have lov. Det er en begivenhed, der var her engang i april måned. Den har inspireret Helle til at lave denne her trøje. Hvis der er nogen, der har et bud på, hvad det er for en begivenhed, så kan I jo måske lige skrive det i kommentaren. Trøjen er lavet af rester, og det er jo herligt at få brugt resterne op. Den er brugt, eller ikke brugt, den er strikket efter Scotty, som er petit knit, og den er strikket op fra og ned. Og igen er det jo super godt til, om man skal bruge sine rester. Er der ikke nogen, der har et bud på, hvad det er for en begivenhed? Prøv at lægge mærke til broderierne, der er herpå. Hvem er det nu, der er glad for den fine lille Marguerite? Mor, du må ikke være med. Helle, hun har strikket den her i april måned og blev inspireret af... Der bliver sagt dronning Margrethes 80-års fødselsdag. Ja, nemlig dronning Margrethes 80-års fødselsdag. Den var lige op i tiden, da Helle havde den trøje på pindene, og så tænker hun, der skal selvfølgelig broderes margueritter på. Og det er altså sjovt, hvordan man ligesom kan udvide sit strik med rigtig fine broderier. Om det er børn eller voksen, det giver altså bare et ekstra touch og et fint præg her. Mange af de nye ting, der kommer, som kommer væltende snart. Sidste uge fik vi vores første kasse af de første nye efterårsleveringer. De er undervejs, og vi glæder os rigtig meget til at få dem i hus. Her er et ganske lille blik på, hvad vi kan forvente fra Rowan. Det er lidt tys-tys endnu.
Og her er også en spændende forside for Langjerns. De sidste par uger har jeg haft besøg af sælgere fra mange af vores firmaer, Lanne Grosse, Langjern og Rowan, og det ser bare rigtig spændende ud. Og som sagt, så kan I bare glæde jer til det blå og det lilla. Det kommer virkelig tårtene ind. Stadigvæk krydderifarver, det bliver kombineret på en spændende ny måde. Er det for langt? Er det her for langt? Nå ja. En anden praktisk ting, når I sidder og strikker efter diagram. Det her, det er mit... Det er mit diagram, når jeg strikker min sololine bluse med hulmønstret. Så bruger jeg sådan en magnetplade. Og der kan jeg simpelthen flytte magneten herop efter mit mønster, så jeg hele tiden kan følge mit mønster, og jeg har styr på det. Den står på mit sofabord lige over for mig. Udover at den har den her praktiske løsning, så er der også lige lommer til at have sit strikkegrej i. Og der er også en lille kuglepen, så man kan notere sine notater på sit mønster. Og når ikke man skal strikke mere, jamen så kan den lukkes sammen og blive til en fin lille mappe her. Så det var også lige en ting i det praktiske grej. Og husk, mange af de ting, vi viser jer her, dem kan I finde inde på webshoppen, når nu ikke vi kan være sammen her i butikken. Og i denne her weekend, lørdag og søndag, indtil midnat i morgen, kan I trykke rabatkoden STRIKJUNI ud i en køre, og med store bogstaver, og efterfølgende så skal man trykke indløs, og det vil give jer 10% rabat på de køb, I laver i webshoppen i dag og i morgen. Og det gælder alle vores varer, men ikke dem, der i forvejen er nedsatte. En lille erfaring, vi har gjort med vores tidligere caféer, er, at nogle varer, som vi ikke kan forudsige, bliver mega populære, og vi kan komme ud for, vi ikke kan sende det hele på mandag, fordi vi er løbet tør. Og der håber jeg, at I har tålmodighed at vente, fordi det her er jo noget, jeg først har fristet jer med nu. I vidste det ikke, I manglede det, men selvfølgelig gør I det. Så det håber jeg, I har tålmodighed med, hvis vi render ind i, at der er noget, der bare er mega populært. Der kommer et spørgsmål. Der bliver spurgt, hvad det er for nogle rester, der er brugt til Helles. Helle har grebet ned i hendes dejlige strikkekurv. Jeg kan kende noget Kids Classic fra Rowan. Jeg kan kende noget Shiny. Shiny er faktisk en af de kvaliteter, den lilla hernede med glimmer, som ligger inde på vores udsalgsside. Lige nu har vi faktisk puttet en del garn over på udsalg, som står med, eller udsalg tilbud, 20% rabat. Men det er i hvert fald den lilla af Shiny. Så er der noget mix med noget tynd silk mohair. Jeg tror også, der er en lama uld fra Camarose. Kit Classic'en nævnte jeg. Det er i hvert fald nogle af dem, jeg kan kende her i trøjen. Og måske en strømpegarn med en mohair her i det her farvespil. Så det er igen her, man bruger sin strikkeprøve, så man får ensartet sin strikkefasthed, når man sådan mixer forskellige kvaliteter. Og i forbindelse med det, jeg lige har nævnt med rabatkoden, så er det måske en af de her strikkekit, man har gået og savlet over. Der er jo altså udløser en klækkelig sum i rabatten, fordi de her strikkekit, de ligger jo mellem 800.000 kroner. Og det vil sige, at når man får 10% rabat, så går det jo lige en lille smule fra. Så strikkekittene her, de er også med på rabatløsningen. Denne her, jeg lige viste nu, det var Colors in the Mist, hedder den. Og den anden, en af vores populære strikkekit, er denne her. Beauvoir hedder den. Jeg er ikke så god til fransk. Men også et super flot mix i dobbelttråd. Så det kunne være, det var en af dem, der fristede. Så ja. Bliver der spurgt gentagne gange på den, du har på? Det ved jeg ikke. Ja, den kan jeg godt nævne igen. Jamen, det er fint. Vi kan sagtens lige fortælle om trøjen, jeg har på igen. Det var Bamboo Jazz, og den hedder Bamboo Jazz Sommerbluse. Den ligger allerførst inde som vores nyheder. Den er lige lagt op i dag.
Og det er altså garn med halv bomuld og halv bambus. Og der går 5-6 nøgler af 34 kroner. Så den ligger som kit. Der kan I finde den. Ja. Så er der nogle af jer, der har lagt nogle billeder op. Og dem vil jeg gerne have lov at vise nu. Hvor er det, jeg ser navnet? Sådan. Her har vi Connie. Hej Connie. Tak for dit billede. Du har gang i... Ah, der var også noget en fin blå farve. Er det ikke rigtigt, den er blå? Ja, fin blå. Du har fat i den rigtige farve, Connie. Det ser spændende ud, det du har gang i her. Også noget slip-over-agtigt vest. Rigtig fint. Så har vi Sofie. Hun har været ved at hækle en sangbog, eller hvad hedder det? Kufferten. Ja, med alle børnesangene. Der er en and, og der er solen, og sur lille bi. Ja, det skal du lige gøre. Åh, sådan. Så kan I se det bedre. Rigtig fint. Og så har vi... Ej, du er rigtig gang i de der fine hæklerier, Sofie. En fin lille sutteklud med et lille kaninhoved. Der var nogle flotte strømper. Det er Helle, der har lavet nogle hurtigt farvestribede strømper. Håber, I kan se billederne godt nok. Ja. Og I kan som sagt stadigvæk lægge billeder ind i tråden. Det vil folk jo kunne se, hvis I vil vise jeres strikketøj. Ja. Vi har også en Christine, der fortæller dig, at hun er ved at strikke mælkebøttekjolen i en sommerudgave med korte ærmer i tynd line. Ah, rigtig godt fif til en sommerudgave af mælkebøttekjolen. Den var her lige. Her. Var det Christine? Christine, ja. Ja. Christine fortæller, at hun er ved at strikke den nye mælkebøttekjole i en sommerlig udgave, hvor hun laver korte ærmer og vælger Sandnes tynd line. Det bliver en lækker, sådan lidt slasket, fordi der er hør i, så den bliver rigtig fin med det svej, der er i kjolen. God idé, Christine. Fra Cecilien bliver der sagt, at der bliver både syet og hæklet mundbind, fordi det jo er obligatorisk i Cecilien. Åh, ja. Cecilie, som er med fra... Cecilien. Mette er med fra Cecilien. Mette, undskyld. Mette, som sidder nede på Cecilien, fortæller, at det er obligatorisk med mundbind i Cecilien. Så derfor der bliver det både syet og strikket mundbind. Og hæklet, undskyld. Og hæklet. Og det er klart, fordi I har det jo garanteret varmt, så en ting er at skal holde dem rene det hele, så der skal nogen til med de her mundbind. Herligt. Ja, så er der et enkelt spørgsmål på garnet på de fine klude. De fine klude? Det kommer lige. Nå, der er allerede en, der er ved at vaske op, der er rent med kludene. Det er garnet til de Hardwick-kludene, de kommer her. Og du har også spurgt på en opskrift, om der er fuldt det med. Ja, opskriften følger med, hvis I skriver, hvis I bestiller to nøgler garn af Sommerlight, DK, rammer jeg? Ja, sommerlight.dk. Og man bruger to nøgler i to tætte farver, og så kan man få to klude. Og skriver I klude i notatfeltet, så skal vi nok sende mønstret med. Men I kan også gå ind på vores Facebook, hvor I er nu, og gå lidt tilbage i tiden. I omkring april måned lagde vi opskriften ud på vores Facebook, da vi fik lov til at oversætte den af Dee Hardwick. Så der ligger den også, hvis I bare har behov for opskriften. Men den har så smukke farver, denne her sommerlight.dk. Det er sådan lidt atypisk bomuldsgarnsfarver. Se, sådan en helt sart, fin sag her også. Og der bliver lige spurgt på en pris på sommerlighten. Sommerlighten koster 45 per nøgle, og der kan blive to klude ud af to nøgler. Ja, jeg tror, vi er ved at have været rundt omkring alt, hvad vi vil vise jer i dag. Og... Det har været herligt at høre jeres input, og det er herligt, at vi stadigvæk kan mødes på denne måde. Næste lørdag, den 13. juni, er World Wide Knit in Public. Nu skal jeg sige forbogstaven, og det kan jeg ikke finde ud af.
www.kip. Prøv at gå ind og google det. Og det er jo noget, vi har dyrket de sidste mange år. Men vi har simpelthen ikke tur at arrangere noget. Vi har plejet at sidde ude. Det er meningen, at man skal møde ude i offentlige rum og strikke sammen. Men vi har jo simpelthen været hæmmet af det her covid. Så vi har ikke arrangeret noget i år. Men hvis I nu får lyst til at komme ud og strikke på lørdag, så går I ud, og så tager I et billede, og så lægger I det op, enten med det der www.kip hashtag, eller I kunne også lave et hashtag, der hedder Stof og Sy Skanderborg, så kan vi jo også se inde på Stof og Sy, hvor I har siddet hen og strikket. Så vi må vente til næste år med at lave et nyt in public. Har sådan lyst til, at vi skal ud og sejle med Dagmar eller et eller andet, der vil strikke der, men det må vi vente med. Så, men husk, det er international strikkedag på lørdag, så der er der ingen undskyldninger for, der skal vi strikke eller hækle. Og så vil jeg sige igen, I har muligheden for, når ikke I kunne være her i butikken og besøge os og drikke kaffe og spise småkager med os og få vores fælles input, at I vil kunne gå ind og kigge på vores ting inde på vores webshop, og I har muligheden for at få 10% rabat i dag og i morgen indtil kl. 23.59, hvis man husker at skrive strik juni, store bogstaver, og trykker på knappen indløs, så får man 10% rabat på de køb, man laver, dog ikke på nedsatte varer. Så vil jeg ønske jer alle sammen fortsat en rigtig god lørdag, og vi er hjertens glade for den opbakning, I giver os. Det betyder rigtig meget for os. Tusind tak til jer. Tusind tak til Lone, der har ført kameraet og holdt op, og har hun været stille i dag. Og tusind tak til Emma, som har ført alle spørgsmålene indover. Det er dejligt med den aktivitet, I giver os. Kan I have en rigtig god weekend?